Og min kniv, ikke? Min kniv, den er 55 her. Mm? Ja, jeg vil så gerne bytte. Hvad vil jeg mere give? Mit, det er... Okay, 55. Og hans, det er 7. Nej, 61. Okay, så ser jeg bare, at 6 euro. Ja. Nej, jeg skal lige se det. Hvis jeg går ind og vise venner og vise venner. Og så Simon. Inventar. Der Stene. Bum. Afprøv mig. Battlescard. Den er... Hallo! Mikkel. På markedspris, ikke? 61,58. Ja. Du ved godt, at han sagde, at den var 80 her, ikke? Ja. Lol. Vil du være med til med noget CSGO? AVP no-scope? Ej, kom nu. Der er ikke nogen inde på SL. Ej, du vinder jo. Fordi du er bedre end mig, tror jeg. Okay. Jeg går ind på SL. Jeg vil så meget gerne bytte med Simon. Det kan jeg lige tjekke faktisk. Hvis jeg adder alt. Nej, min hvad det nu der hedder. Okay, vil du vide, hvor meget hans stanet er værd? Den er 67 værd, men i markedspris, der er den 61. Og min, den er 55 værd, men markedspris er 49. Så det vil sige, at jeg skal bare give ham 10 euro cirka. Mit inventar, det er sådan lidt over 100 værd, tror jeg. Det der.